Og det første billede, jeg sådan rigtig godt kunne tænke mig at sætte på, det er faktisk et, som jeg bruger rigtig meget, når jeg er ude og holde foredrag, eller jeg er ude i virksomheder og fortæller omkring personlig effektivitet. Og det er måske et billede, som du kender. Det er et billede af to stenaldergutter, som skubber en firkantet trækasse med en masse tunge sten i. Og det er hårdt arbejde, kan man se. De kæmper virkelig for at skubbe den her kasse her. Det, der er lidt specielt ved deres situation, det er, at de har firkantede hjul på den her vogn her. Så det er altså hårdt arbejde. Og bag ved dem, der kommer der så en kammerat, en stenaldergut, og så holder det runde hjul op foran dem, og så ligesom du ved, kunne det ikke være noget. Og deres reaktion, de her to gutter her, der nu kæmper hårdt, de siger nej tak, det har vi ikke tid til. Og det synes jeg, det er sådan et rigtig godt billede af, at den situation, vi mange gange får skabt for os selv, det er, vi dykker så langt ned i det, vi er så hårdt belastet og optaget af at have travlt og stress op omkring mange ting, ved at skubbe den her firkantede kasse med de her firkantede hjul, at vi ser ikke de her runde hjul. Altså det her med faktisk egentlig at bruge lidt kræfter på at stoppe op, skifte fra de firkantede hjul over til de runde hjul. Og det kan godt være, at det måske tager 10 minutter, et kvarter at lave det her skift her. Så det betyder, at man lige nu skal holde stille eller bruge nogle kræfter på at lave noget, som ikke giver fremdrift lige nu. Men det, der bare er misæren i det, det der er helt kluget i det, pointen i det, det er, når du har skiftet til det runde hjul, så kommer du faktisk 2 timer før frem. Altså